I den her video vil jeg vise, hvordan man printer et PDF-dokument ud, så det ikke mister sine proportioner og størrelse. Når I har et PDF-dokument, så åbner I det på sædvanlig vis. Så går I op i filer og udskriv. Vælger den printer, I gerne vil udskrive til. Det er som regel jeres standardprinter. Så gå ned i det område her, der hedder sidehåndtering. Der skal I gå ned og vælge sideskalering. Og meget ofte så står den som til formindsk til udskriftsområde. Og jeg ved ikke, hvad det betyder andet, at det jeg har i mit PDF-dokument, det bliver printet ud, så det ikke fylder så meget på papiret. Og det er normalt ikke noget problem, men lige præcis her, hvor det er sådan, at vi skal printe et mønster eller noget lignende ud, som skal have den størrelse, som det var tiltænkt fra start af, er det meget, meget vigtigt, at man indstiller rigtigt her. I stedet for mindst til udskriftsområdet, så skal der stå ingen, og det prøver jeg lige at finde ved at trykke på rullepilen herude, og ingen, det er den øverste valgmulighed. Nu står der ingen her, og hvis jeg så går ned og trykker OK, så vil det her mønster, eller et hvilket som helst andet dokument, som jeg vil udskrive, hvor der står ingen i sideskalering, blive udskrevet i den præcise størrelse, som det i sin tid var tiltænkt.